skal alle sammen velkommen i studiet. Mit navn er Kasper Junge, og for ikke så længe siden, så lavede jeg en video om, at jeg snakkede om, at jeg var nyuddannet arbejdsløs ingeniør. Og bare for at give en lille update i den sag, så har jeg faktisk, det lykkedes mig, efter at have delt den video på LinkedIn, at få en besked fra en fra min gamle fædregruppe. Han havde set det. Han arbejder med noget af det samme som det, jeg søger i en virksomhed. Og han opfordrede mig til at sende en uopfordret ansøgning til den virksomhed, han arbejdede i. Så det, og han, fordi han mente, simpelthen, at min personlighed ville passe godt ind, så det blev jeg selvfølgelig smiret over og så videre. Så sendte jeg en uopfordret ansøgning, og jeg fik svar dagen efter, at det kunne være spændende at få mig til samtale. Jeg tog til samtale derinde. Der var en rigtig, rigtig god kemi, synes jeg, et rigtig godt møde. Nogle rigtig flinke personer derinde. Så blev det ligesom afsluttet med, at sådan, vi skulle lige tænke os om begge parter, og så kunne vi jo eventuelt mødes til et andet interview. Et par dage efter, så fik jeg en opringning om, at de gerne ville se mig til et interview nummer 2, og det skal jeg så i morgen. Så det bliver rigtig, rigtig spændende at komme til andet interview i den her, det her job, som det er som data scientist, og det var også lidt det, jeg snakkede om her tidligere, i min tidligere video, at det var sådan det, jeg søgte, så goddammit, det er gået stærkt. Virkelig, virkelig spændende, og jeg glæder mig til at se, om det fører til noget. Ja, det kunne jo være super spændende, og det kunne jo være vanvittigt, hvis det første job, man søgte, efter man var blevet arbejdsløs, var det, man fik. Så det kunne være vildt. Jeg vil selvfølgelig holde jer opdateret, men jeg synes lige, skulle vide, at ja, hvordan det går på den her front, så. Men selvfølgelig, hvis I selv søger job derude, som I måske der som ingeniører, så held og lykke med det, og hold hovedet højt, det skal nok gå, og hey, netværk, åbenbart, det er det nye, husk det. Ellers må jeg have det rigtig godt, til vi ses igen. Husk at subscribe her på kanalen. Jeg snakker selvfølgelig om min rejse her som nyuddannet ingeniør, men jeg snakker også, jeg laver også sådan lidt nogle coding session videoer, og min plan er også at lave nogle tutorials på sigt, så især i det programmeringsbog, som hedder Python, og især med hensyn til sådan AI og sådan nogle ting. Det man kalder neurale netværk eller deep learning, det er meget det, jeg arbejder med. Så yes, men I må have det rigtig godt, til vi ses igen. Tak fordi I så med, og husk at subscribe, og ja, have det rigtig godt, til vi ses igen.